YouTube-brugere. Som I nok ved, har jeg lavet en giveaway med nogle ride points. Ja, og nu er jeg så rundet de 100 subscribers, så derfor er det jo tid til at dele præmien ud til ham, der har den heldige vinder. Det er 1600 ride points. Jeg har været nede og kørt i dag, som I kan se her. Yep. Og den er ikke skrabet, så den er lige til indløs på rides inde i storen under prepaid cards. Jeg vil skrive, hvad der står de steder om bagpå, hvor man indløser den, men det er ikke noget problem. Ja, men alle dem, der har kommenteret, det er 67 kommentarer. Der står 73 med mange kommentarerne med hvordan vedrørende problemer med, at de ikke kan høre, hvad jeg siger under musikken. Og så er nogen, der har skrevet nice giveaway, og så har jeg skrevet døren efter. Så er det sådan nogle kommentarer, der ikke tæller. Jeg har skrevet med i det dokument fra 1 til 67. Jeg ved ikke lige, hvad de der tre det var, men jeg har prøvet at få med, det ved jeg ikke helt. Men nok om det. Lad os så have fundet et program på nettet, hvor den så vil finde et tilfældigt tal. Og så må vi jo se, hvad det er, fordi ja. Lad os prøve her. Så fra 1 til 67. Se her. 67 er den sidste. Så må vi se, hvem der er den heldige vinder, og han skal så kontakte mig via YouTube. Skrive en brev besked og skrive eventuelt et Skype-navn, så vi kan snakke om det der. Så jeg kan dele skærm og vise koden. Ja, så lad os gøre det. 1 til 67. Klik til raffle. 5 3. Så kigger vi herinde. Nummer 63 og 53 50. Jeg kan forstå dansk. Det var Rasmus Damgaard. Ja. Du har en dag til at kontakte mig, fordi at jeg laver en ny giveaway i morgen, hvis du ikke kontakter mig. Men det siger jeg bare med det samme, fordi at der er nogen, der sikkert ikke ser den her. Og hvis de bliver valgt, så er det sådan lidt. Det er lidt synd for de andre, der sidder og venter spændt. Men ja, Rasmus, hvis du kontakter mig gennem YouTube her, så finder vi lige ud af noget, og kan sende koden til dig, så du kan få dem. Jeg siger tak til andre, der har deltaget i konkurrencen, og det er rart at se, at der er nogen, der værdsætter mine videoer.